Hej, så er 303. Prøver lige på en anden måde at vise, hvor man kommer ind på min server. I starter en browser. I adressefeltet skriver I jrjakobsen.dk. Enter. Så får jeg dette billede frem. Nu står der 3.18, men det er fordi det er min bror, men den skifter jeg lige om. Så jeg vil godt, man skriver 303. Ved den gule nøgle skriver jeg 1, 2, 3, 4, 5. Tryk på pilen. Så, nu er I faktisk allerede inde på serveren. Men for at få adgang til filerne, skal jeg lige trykke på File Browser. Så får jeg dette billede frem. Så ligger de forskellige fag hernede af. Så kan jeg lige prøve at tage ind i pædagogik, se hvad der ligger derinde under. Der ligger vores gruppearbejde, som vi kan se, så mangler faget gruppe 4, men den kommer vel nok. Så er der lidt forskellige her. Og hvis I nu tænker, jeg kunne egentlig godt tænke på den der pdf-fil omkring livshistorie, så højre klikker I og trykker download. I kan vælge at åbne den direkte via enten Foxy Reader, som jeg bruger, eller Adobe. Det er fuldstændig meget. Eller I kan vælge at gemme den. I det her tilfælde der bruger vi at gemme filen, simpelthen. Tryk OK. Og sådan så ned. Nu sidder jeg tæt på serveren, så det går rimelig hurtigt, men skid være med det. Vi er nok tage lidt længere tid, men det burde gå rimelig hurtigt alligevel. Hvis I tænker, jeg har der faktisk noget fra pædagogiktimerne, som jeg synes, det kunne være spændende at dele med jer andre, vælger I upload, upload springer over, og så vælger jeg simpelthen, se, det kan være, ja, whatever, pædagogik. Prøver vi at vælge et eller andet dokument. Det kan være det der. OK. Så kan I se herovre til højre. Der står så lidt forskellige informationer, hvad der er sket, hvad jeg kan se. Den forsvinder ret hurtigt igen, fordi den er allerede uploadet. Så det er jo fint nok, jo. Den skulle gerne ligge her et eller andet sted. Jo. Så den ligger lige der. Så det er jo helt perfekt, jo. Og så er den så til fri afbenyttelse til andre også. Nu skal den så ikke lige ligge der, så nu sletter den bare lige igen. Men ellers samme fremgangsmåde ved de andre. Yes. DKGo. Her har vi så alt, der lå på vores USB-nøgle dengang, så det var fint nok, jo. VNT, der er også lidt forskelligt noget, men nå. Ja, og hvis I så, når I nu har fået det, I nu skal bruge, og så har I krydser I bare ned, der, log ud. Sådan. Så har I givet plads til den næste, der kan komme ind. Så god fornøjelse med det, og hvis det stadig kan bøvle, så bare lige skriv til mig, så skal jeg nok prøve at guide jer igennem en gang til. Hej hej.